For haveforeningen Ingemang så det sort ud, da sæsonen startede. Folk kunne ikke komme af med deres haver, og foreningen var ved at gå i opløsning. Men så kom Lotte og Claus i bestyrelsen, og på bare 3 måneder fik de solgt 27 haver og sat gang i fællesskabet og sammenholdet. Få hele deres historie næste gang i Kolonihaveliv her på kanalen.